that you travel on. There's one day here and the next day gone. Sometimes you win, sometimes you stand, sometimes you turn your back to the wind. There's a world outside every darkened door, where moons won't haunt you anymore. Where the brave are free and lovers soar. Come ride with me to the distant shore. We won't hesitate to break down the garden gate. There's not much time left today. Er det her, der er fest, eller hvad? Ja. Ej, lad os gå have lige komme her og have i øjnene. I chiller bare? Ja, chiller. Okay. Hvem har haft kage med? Jeg hygger mig helt vildt. Jeg er ligesom på lejlighedsvisit, du ved, lige at se, hvad folk laver. I har fået en gave. I har vundet en konkurrence. Det er sikkert altså, skal jeg åbne den for jer? Det er lort. Det kan lukke derovre. Nej. Pølser. I henter kopper og vand, så vi er klar. Det er massage, hvis man tager. Starten så uskyldig. Den samme gamle løg. Er det sødt? Forbudte kys, der bliver til kærtegn. Og pludselig ligger det hos mig. Narcotic. Ready, steady, go. Go. Yep, come on. Narcotic. Yep, come on. Narcotic. Go. Come on. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. Detaljer fortælle, fordi han var væk. Ja, Olli blev væk. Hvordan er han væk? Hvordan er han væk? Han var væk i en time, og så var han med de øde. Jeg synes, jeg er nødt til at supplere her lidt. Oliver er blevet væk. Han er ved Priont. Og det var bare alt, der stod. Så måtte vi have gang i kort og sige, hvordan er han kommet derover? Så han simpelthen kørt neden for liften, tværs hen over det hele, videre af en skovvej, og så var han strandet derude. Men alle vi andre, vi sidder og venter på ham, fordi vi tror, han er ovenfor. Så.
noget vild larm for kameraet.